Det er den effektive vinkelsliber GWS 24230 LVI Professionel. Det er den letteste vinkelsliber i sin klasse. Takket være Soft Grip ligger GWS 24230 LVI Professionel utrolig godt i hånden. Med sin 2400 watt stærke Champion motor og dens lave vægt, gør den det muligt at arbejde mere behageligt og længere. Genstartspæren forhindrer, at maskinen starter automatisk efter en strømafbrydelse. Det betyder for dig en højere brugerbeskyttelse. Takket være sin kickback-stop-funktion registrerer GWS 24230 LVI Professionel automatisk, hvis skiven blokerer, og kobler omgående maskinen fra. Bosch Vibration Control reducerer vibrationerne med op til 50% og sørger for den måde på et mere komfortabelt arbejde. Yderst kraftfuld og samtidig utrolig let, GWS 24230 LVI Professionel.